Her kan man se V-maxen. Hvor kort den lå ind. Den er simpelthen trykket ned i træet her. Den har flækket træet. Den har ikke ramt træet, som I kan se her. Den har ramt ind i blokken. Og den kraftige ekspansion har simpelthen trykket træet ned her. Og det er så, hvad der er tilbage her, hvad jeg lige kan finde. Og jeg kan se, i enden af blokken her, der ligger... Jamen, der har vi faktisk kappen. Den er lige præcis nået igennem en blok. Det er, hvad der er tilbage af V-maxen. Fra en kaliber 223, og det er cirka 30 cm, den er nået igennem. Som man kan se, det er en voldsom ekspansion. Rigtig godt til skadevoldende vildt. Jeg havde sat en ekstra blok på cirka 30 cm, plus med ekstra ler for at være sikker på at fange delene. Det er så ikke nødvendigt med V-maxen. Når man ser her, hvordan efter 2 cm bliver der en voldsom ekspansion. Og hele vejen op igennem her kan man se blyfragmenter. Især heroppe i slutningen, der er rigtig mange blyfragmenter. Virkelig, virkelig voldsom ekspansion. Nu prøver vi lige at sætte den friske, den nye blok forrest her, og så prøver vi lige med en GMX. Så er det tid til at se, hvordan GMX'en har opført sig. Men det prøver lige at gå væk. Ja, der kan vi i hvert fald tydeligt se, hvordan den er, da den går ind. Der ligger faktisk et kobberpartikel der. GMX'en, den er jo, det er jo et kobberpartikel. Man kan se, at den er udvidet sig ret kraftigt lige med det samme her. Men er fortsat igennem den første. Og faktisk fortsat igennem den næste her, hvor der er lidt kover her i enden. Der er der brækket noget af. Og yes, heldigvis den er gået ind i lærblokken. Så den er herinde i den første lærblok. Den prøver jeg lige at få fisket ud. Så den GMX'en gik lige knap igennem. Nej, undskyld, V-maxen gik lige knap igennem den første blok. GMX'en gik igennem begge blokke og lige ind i den næste. Her har vi resterne af V-maxen. Her har vi resterne af 55 kvind GMX blyfri projektil. Og det er jo kaliber 223 Remington. Her er det sammenlignet med en 165 kvind i kaliber 308, også blyfri GMX. Der har de så bare plastikspidsen. Man kan se her, den her det er en, jeg fandt, da jeg skød en buk sidste år. Den var begravet i jorden lige bagved den, i noget blødt ler. Man kan se, det er stort set samme her. Den har haft, der er så brækket lidt af her igennem. Men stadigvæk det er den samme opsvampning og stort set intakt projektil i forhold til... Som man så V-maxen, der fuldstændig eksploderede nærmest. Der er kun bunden af kappen tilbage her, og en lille klump bly. Så alt i alt rimelig effektivt. Den opfører sig som forventet af et blyfrit projektil.
og en god gennemtrængningsevne.